Ja, mig, Rasmus, Nikolaj, Ruth og mig, Max, har valgt at lave det sammen. Og jeg vil starte med at forklare, hvad kroppen kommer ud med. Og vi har spletasme, som opbryder stivelsen. Vi har pepsin, som er et af mavesaftens vigtigste fordøjelsesenzymer. Så har vi peptidaser, også kaldt proteaser, er enzymer, som nedbryder proteiner ved at spalte proteinernes bindinger. Lipase er også enzymer, som nedbryder lipid. Maltase er det, der spalter kortkæde af glukose. Så vil jeg, Nikolaj, forklare om fedt. Og vores burger består af 45,5% fedt, og de fedtpartikler, som er i vores burger, består af triglycerider, og triglycerider er organiske kemiske forbindelser, som består af et glycerolmolekyle, altså det er et fedtstof. Triglyceriderne bliver derefter spaltet af lipasen, og det bliver så til glycerol og fedtsyre, og til sidst optaget i blodet. Og jeg, Daniel, har om den samme burger, hvor der er 20% protein i. Og de 20% de bliver først opdelt til korte aminosyrekæder i pepsin, hvorefter de bliver opdelt igen til aminosyre i peptidase, og derefter optaget i blodkarret. En burger består af 34,5% kulhydrat, og kulhydrat det er stivelse, og det bliver så til korte stivelseskæder. Når man kommer lidt længere ned i bugspyt amyfasen, så omdanner disse stivelseskæder sig til maltose, som er et disakkarid bestående af 2 glukoseenheder. Og når den så når videre ned her til ned i maltasen, så bliver maltosen så til glukose, som er drugsukker, og det er et simpelt sukkerstof, og det kommer så ned i blodkarrene.